Det er jul, og vi køber ind, pynter træet og pakker vores gaver ind. Det er hjerternes tid, sneen falder hvid. Det er mørkt, men vi tænder lyset. Det er koldt, men er varmt i kernen af julens hjerte. Men hvad var det nu lige, der fik julen til at blive en tradition? Julens hjerte kom til verden. Jesus kom med kærligheden. Julens hjerte kom til verden. Han gav med kærligheden. Jeg pakker ind og pakker gaver ud og beder en lille bøn til Gud om at freden må komme, inden året det er om. Tænk en gang, hvis jeg kunne hjælpe, række ud, dele ud og smelte de frosne hjerter. Men hvad var det nu lige, der fik julen til at blive en tradition? Julens hjerte kom til verden. Jesus kom med kærligheden. Julens hjerte kom til verden. Han gav med kærligheden. Tænk, vi har jul, og vi fejrer fødselsdag. Det er en meget gammel fødselsdag. Men hvad var det nu lige, der fik julen til at blive en tradition?